det tror jeg på. Nej. Nej, det kan du selv se. Nu skal I bare høre. Nu laver vi en duel, hvor vi en gang for alle skal finde ud af, hvad er fedest. Er det klaver, eller er det orkester? Er I med på det? Er I også med på det? Ja, godt. Så spiller jeg noget på klaveret nu, og så skal I se, om I kan spille noget, der er lige så fedt. Det kan I bare ikke. Ha, ha. Okay. Godt. Er I klar? Musik, det kan jeg sikkert ikke.